Velkommen til Ole Henriksens show med Ole Henriksen som vært. Det er selvfølgelig mig. I love it. It's so fabulous to be here today. Men Laurence, min mand, eller Lawrence, som han gerne vil kaldes, han er simpelthen så irriterende lige nu. Han vil have, at jeg bruger en numsecreme til mine orm i numsen. Men det gider jeg ikke, og jeg har sagt til ham, nej, hvis jeg skal det, så skal du også bruge det. Bare et andet sted. Jeg håber selv, I ved, hvor det er, for jeg siger bare ikke det ord. Det er et dejligt sted, rigtig dejligt sted, men jeg siger det ikke. Men vi skal også videre. Det er fordi, han vil have, at jeg skal bruge den der creme, nummer op og nummer ned. Og den kan jeg bare slet ikke fordrage. Den stinker sådan af mænd. Men ikke hvilket som helst mænd. Rigtig små mænd. Altså dværge. Jeg forstår bare ikke, hvorfor den skal lugte det. Men vi kommer tilbage lige efter pausen. Ciao. It's so fabulous. Velkommen tilbage til Ole Henriksens show med Ole Henriksen. I dag har simpelthen været en fabulous day. Jeg har været inde og få en pedicure, men ikke en hvilken som helst pedicure. En med turkisgrøn, hvis der er noget, der hedder det. Og en anden med turkis gul. Og en med turkis rød. Og en med turkis, var det blå? Ja, blå. Og det er simpelthen så fabulous, for de er så flotte. De er simpelthen så flotte. Og de sidder lige i mine øjne. Lige til mine øjne. Så perfekt. Men det var alt for Ole Henriksen show. Så tager for denne gang.